158 kvadratmeter og ikke noget helt almindeligt hus. For Worldflex Homes pilothus er tænkt på en ny måde, og huset rummer en hel del overraskelser, ud over at være yderst energirigtigt tænkt. Det skal blandt andet selv kunne rense luften, hvis luftforureningen er for høj, eller åbne et vindue, når luften er brugt. Det opsamler regnvand til toiletskyl og vaskemaskine, men også til drikkevand. Huset skal også kunne producere energi. Elektriciteten kommer fra solceller, og også det varme vand bliver opvarmet af solen. Græstaget køler huset om sommeren og isolerer det om vinteren. Huset bliver intelligent styret og er bygget af bæredygtige materialer. Jo, og så er skelettet lavet af genbrugscontainere. Altså bæredygtighed, teknologi og design og dansk. Huset, der er tænkt til det helt store marked rundt om i verden, blev indviet i 2012 af Danmarks europaminister Nicolai Wammen. Med erfaring også fra et tidligere job, så vil jeg lige være sikker på, at alle fotografer er klar. Det er nu, det sker. Vi erklærer hermed huset for åbent. Interessen for huset er stor, og masser af gæster tog en tur rundt i det nye bud på et bæredygtigt, fleksibelt bolig. Huset kan både blive større eller mindre. Container kan nemlig let stables oven på hinanden, og så kan det blive til en boligblok. Electronic Housekeeper er styresystemet, der stort set styrer huset. Du kan låse huset op med din mobiltelefon, når du er på vej hjem, og låse det igen, hvis du har glemt det, når du er kørt hjemmefra via en app. Og nu skal du se, hvordan huset i virkeligheden er bygget op. Prøv en gang at se. Man tager en udtjent container, ændrer den lidt, der skæres hul til vinduer og åbninger, og der svejses. Det gode ved container er, at de er utrolig stabile og let klart jordskælv og andre strabasser. Container 2 isoleres og beklædes, og så sættes den oven på den første, så har vi første sal klar. Container 3 skæres også til og sættes på et fundament lidt hævet over jorden, 4 meter derfra. Afstanden mellem containerne bliver så stuegulvet, fordi man forbinder de to med et skråt tag, og på den måde får man en rummelig bolig. Det geniale er transporten. Man propper bare tingene ind i containeren, og så op på en lastbil og afsted på et skib. I efteråret 2012 blev huset så skilt ad og sendt til Horsens, til University College i udkanten af byen, for at blive videreudviklet og testet i samarbejde med virksomhederne bag Worldflex Home. Det er morgen på University College her i Horsens. Her bliver huset så samlet. Her skal forskere, undervisere og studerende nemlig udfordre huset. For hvor effektivt kan huset blive, når det gælder bæredygtighed? For eksempel at lære varmen i væggene, når det er varmt, for så at afgive det, når kulden kommer, når luften skal renses, så man holder smokken for døren i Beijing for eksempel, og når regnvandet kan renses, så det kan drikkes. Håbet er, at lastbiler og kraner som disse om nogle år vil arbejde i Kina og andre steder i verden med at samle det danske konsortiums bud på en fleksibel bolig. Skabe energieffektivitet, bæredygtighed, uden at det koster mere. Det er i virkeligheden det, der er det centrale punkt i den her diskussion.